Hej med jer. Jeg laver lige kort den her video for først og fremmest at sige tusind tak, fordi I er med til at støtte Frækvins allerførste adventskalender. Inde på samme link her på YouTube, der kommer vi til at lægge videoer op hver søndag, hvor at vi åbner en vin med jer, vi smager den sammen med jer, og så forklarer vi, hvorfor vi har valgt den, hvilken mad vi synes går godt til, og så selvfølgelig et par anekdoter om vores kære producenter. Det er ikke nogen hemmelighed, at Frækvin går op i bæredygtighed, så selvfølgelig er jeres vin pakket ind i genbrugssokker, som vi har været rundt i landet og finde til jer. Så det er altså både en lille indpakning, og så har I jo også den til en lille, og bruge den som en lille blindersok fremadrettet. I har måske bemærket en lille ekstra gave fra os til jer i de her adventskalender. Det er altså nettene her, de er blevet fragtet i. Det er nogle net, som vi har lavet i samarbejde med Lissen, der er 85 år og sidder i Ribe ved en genbrugsbutik. Og så laver hun altså muleposer ud af genbrugsmateriale. Så det her, det er nogle gamle gardiner, vi fandt i en genbrugsbutik i Aalborg. Fået sendt det ned til hende. Hun syr det om. Vi donerer nogle penge til genbrugsbutikken, der går til Røde Kors og Frelsens Hær. Og så har jeg altså fået dem hjem igen, og er begyndt at sy æger på dem, altså æget fra Frækvin. Det er en lille ekstra gave fra os til jer, og vi håber, at I bliver glade for det. Flere af de vine, I får i jeres adventskalender, det er altså ikke nogen, der er på hjemmesiden, for netop at gøre det som en lidt ekstra særlig julegave til jer. Er der noget af det, I rigtig godt kan lide og gerne vil have flere flasker af, så skal I selvfølgelig bare skrive til os. Så skal vi nok finde ud af noget der, så frem vi har mere af det på lærse. Så har jeg egentlig ikke meget mere at sige. Jeg håber, at I bliver rigtig glade for jeres adventskalender. Jeg håber, at I har lyst til at dele jeres tanker og feedback omkring vinene med os, når I når så langt. Og ellers så må I bare have en rigtig dejlig jul. Vi ses!